Hej, og velkommen til min sidste videodagbog om et studieophold i USA og på Columbia University. Jeg har nu været hjemme i et par måneder, og man kan sige, det er tid til at evaluere og reflektere over mit studieophold, og det har været afsted, og hvad det ligesom har givet mig. Det har været nogle helt fantastiske 8 måneder, og man må sige, jeg har virkelig fået nogle oplevelser at få livet med derovre fra. Det, jeg først og fremmest tog afsted fra, var jo selve det faglige i det, og der må man sige, der har jeg virkelig fået bygget en hel masse kompetencer og færdigheder på, som jeg ikke havde inden, og det er jeg sikker på, at kommer til at have stor betydning fremadrettet. Derover har jeg selvfølgelig også oplevet en masse kultur. I og med New York er så kulturelt, som den er, der er så mange forskellige internationale studerende, så bliver det ikke kun den amerikanske kultur, man ligesom bliver eksponeret for. Og det tror jeg er rigtig, rigtig sundt og rigtig, rigtig spændende at arbejde med folk, der gør det på en helt anden måde, end vi er vant til. Altså man kan sige, den danske mentalitet ligger nok noget tættere på den amerikanske kontra den måske lidt mere sydamerikanske eller den asiatiske, hvor de gør tingene på en helt anden måde og snakker nogle gange på en lidt anderledes måde, end vi er vant til. Og det tror jeg er rigtig, rigtig spændende, eller det var rigtig, rigtig spændende, og jeg tror, det er rigtig, rigtig lærerigt at komme til at blive udfordret på den måde og skulle agere i en verden, hvor folk er vant til så forskellige, og man skal tænke sig om i forhold til, hvordan tiltaler man folk, og hvordan kommer man nemmest til at, hvordan får man samarbejde til at virke på den bedste måde. Derover har jeg fået en hel masse venner fra både nær og fjern, både her i Danmark og lige her, hvor jeg faktisk bor, og også rundt omkring i Europa og selvfølgelig i USA og også nogle i Sydamerika og Asien. Og det synes jeg er rigtig, rigtig spændende, og forhåbentlig kan man holde kontakten ved lige og måske besøge nogle af dem fremadrettet. Det håber jeg meget på at kunne lade sig gøre. Derudover noget af det, der har overrasket mig allermest ved de 8 måneder, helt sikkert været, hvor meget jeg har udviklet mig rent personligt, og hvor meget jeg har lært om mig selv. Nu er det jo ikke første gang, jeg er afsted i så lang tid, og jeg troede ligesom ikke, at det var... Jeg vidste godt, at man ændrer sig, men jeg troede ikke, det var helt så meget. Når man siger, der er virkelig lært mig selv bedre at kende og finde ud af, hvad vil jeg gerne sådan fremadrettet, og hvad er vigtigt i mit eget liv. Og det kom lidt bag på mig, men jeg tror faktisk, det har været rigtig, rigtig sundt, og det tror jeg er rigtig, rigtig vigtigt, at man også kommer til at kende sig selv bedre. Og det tror jeg er en af de rigtig, rigtig gode ting, man får med hjem fra sådan et udenlandsophold. Jeg tror, det studieophold, jeg har haft derovre, og de fag, det jeg har taget, kommer til at have rigtig, rigtig stor betydning for ikke bare mit liv i forhold til oplevelser, men også min karriere. Jeg tror, det kommer til at have stor betydning for, hvilket job jeg får, og hvordan jeg kommer til at, hvad skal man sige, agere i min fremtidige karriere fremadrettet. Det er jo svært at sige præcis, hvad det kommer til at have betydning, men jeg tror på, at det har en betydning, og det er jo kun tiden, der kan sige. Det er helt klart noget, som jeg synes, at alle, der har en lille smule rejsefeber eller udlængsel, de skulle tage og benytte sig af. Jeg tror, man lærer rigtig meget om sig selv og får nogle nye input og noget, og det tror jeg er rigtig, rigtig sundt. Man behøver selvfølgelig ikke tage afsted 8 måneder og tage helt over til USA. Man kan bare tage et enkelt semester og så tage til England eller andre steder i Europa. Der er knap så langt væk, hvis man ikke helt har mod på det. Men det er i hvert fald noget, jeg helt klart vil anbefale, og jeg tror også, at det her, man har været studeret et semester i udlandet, gør rigtig meget for ens CV den dag, man er færdig. Det er i hvert fald det, jeg hører fra andre, at det har en stor betydning, når de kigger CV igennem. Så det håber jeg rigtig meget, at jeg kan bruge, men det tror jeg også, andre mennesker kunne bruge. Jeg har et par råd til, hvis der er andre, der drømmer om det, så synes jeg helt klart, at man skal starte i rigtig, rigtig god tid. Og så skal man sætte sig ned og finde ud af, hvad er det, man vil afsted for. Vil man afsted for udelukkende faglighed, eller skal man bare ud og have en på opleveren, eller skal det være lidt en kombination af begge dele? Og man så ligesom har gjort op med sig selv, hvad er det, jeg egentlig faktisk tager afsted for, så skal man finde ud af, hvad kontinent skal det være. Altså man kan jo også tage afsted for at opleve en helt anden kultur, og så er det måske ikke, så er det måske sådan lidt en blandet oplevelse og faglighed, fordi man lærer noget om andre kulturer på den måde. Så skal man ligesom gøre op med sig selv, hvad er det, man selv vil. Derudover så synes jeg, at det er vigtigt at sige, at det kræver en del arbejde, men det er det hele værd. Altså der skal lægges nogle timer i det, man skal undersøge, hvor man vil hen, og hvad kræver det der, hvor man vil hen, og hvilke papirer skal jeg bruge, og hvor skal jeg få dem fra, og hvordan skal de se ud, og hvordan skal de være for at kunne blive godkendt. Og det er en lang proces, som med en masse ting, som man ligesom bare bliver nødt til at tage en af gangen. Stille og roligt, et skridt af gangen, men det er det hele værd, så det er bare med at gå i gang. Ja. Det var sådan set alt, hvad jeg havde fra mine videodagbøger i USA. Jeg håber, det var noget, der kan bruges af dem, der nu har set dem.